Prøv nu bare at komme op. Kom så. Du skal godt vise mig, jeg har overvåget det, mand. Det tænker jeg nok. Jeg mangler virkelig rockets. Er det med flest follow på den switch? Ej, det der er desværre ikke, bro. Det er Cinderbell. Du ved, der er svær konkurrence med den. Der er også en plakat frem for dokumentar, så der var ikke så meget at sige. Bare et fucking point. Stabil nok, Thor. Men afrundingen, den følger dig med i 4.000 år. Men kan man godt det, Thor? Jeg tror, det skal være rimelig klart, hvad der er ved. Hvad er der redegørelse, og hvad der er analyse? Skal vi prøve det her wildrun, så jeg ikke prøver det. Skal jeg prøve det eller hvad? Fan nok. Højt nem. Ja, nå, det var det her, der har udhøjet nu. Kan du ikke være et eller andet altså, et eller andet fight noget? Altså, jeg ved, der har været det der World Cup noget, ikke? Men altså, det er ikke nok. Det er ikke godt nok. Fuck.
Hvad så, Holger? Nej, jeg kan ikke klare det her. Okay, jeg drømmer mig just. Holger, prøv at se, jeg fandt også et billede af mig. Så altså, så er det rigtig bevis, ikke? Holger? Hvad har du fundet det billede? Hvad? Jeg fandt også det her billede. Hvordan fanden har du fundet det? Jamen, det er fordi, vi lagde det op på Insta, ikke? Jeg sagde til drengene, hvis vi, hvad hedder det nu? Hvis, what? Jamen, det er fordi, på Insta skulle vi bare hashtag footer. Og så hvis du ville komme op på internet, så det var bare for drenger. Hvad fanden sagde du, når du fandt det? Jeg tænkte bare, what the fuck? Det var det fedt, at du er på internettet. Ja, det er funket. For dit vigtige Discord, mit er sådan sort. Det er fordi, man kan lave det om, og jeg synes bare, det sidder med vidt. Hej, det Det er fordi, jeg synes også, det ser bedre ud med vidt. Hvad, Holger? Var du også ude at spise, eller? Ja. Ej, det er klamt, når det er lyst. Nej, Holger. Klamt er det sgu heller ikke. Ja, nej, men det var det så klamt ud. Ej, nej, nej. Jeg er lige bare så der game mod chat. Det var fandme også et lorte game. Jeg prøver det ikke. Ej, du kan ikke. Fuck, man. Ovendæk? Ej, jeg har taget den på ovendæk. Hvad er ovendæk? For alle... Tekst til tale med, så. For alle kanaler. Hey, dude, can you please touch my dick? Besked, gør døv. Ophæv døvhed. Gør stum. Nej, det er alt det, der mærkeligt, man kan på dis. Italien! Ej, jeg har taget den på Danish, my friend. Jeg har taget den på spansk. Guys, can you talk my Danish? Skal vi lave en eller anden duo, eller hvad? Hvad? Skal vi lave en eller anden duo, eller sådan noget, ikke det? Joiner du mig? Ja. Ararang, kan du
Jeg tror Jakob, han er spist. Ja, men han slukkede for sådan 10 minutter siden, inden jeg gik ind i gamet. Spiller du med ham? Mm-mm. Jeg kunne joine ham. Kan man ikke mute sig selv, seriøst? Nå, men jeg muter dig bare i Fortnite. Ja. Altså, wait the fuck. Okay. Jeg tror, det er så mærkeligt, at man ikke kan mute sig selv, mand. Prøv at se det her mode. Nå, at det skulle lige komme, men lige. Nå, okay, det er lige kommet. Lækkert. Skal vi lige kære?